Du springe? Og lige skud igen. Ja, det er godt nok. Halløj, og velkommen til. I dag, der leger vi med den her nye bue, som der lige er udkommet. Hvis man trykker news, står den vel her. Ja. Og det er sådan, det er en meget, meget sjov, sjovt våben. Det bruger shotgun skud, og så skyder den ligesom en sniper. Og så springer den i luften, altså en skud springer. Og der hvor det rammer, så i en lille omkreds, hvad er det jeg prøver at sige? Lille område, det jeg prøver at sige, der skader den så. Og den skader vist 100 med eksplosion, og så buen eller pilen, den skader mere alt efter, jo længere så man holder den tilbage. Jeg ved ikke præcis, hvordan det er, og jeg ved heller ikke præcis, at den spawner. Vi har fundet den et par gange, men mest i den, altså, ja, fra folk vi har nakket. Vi har ikke rigtig set dem i vending machines eller kigge sig selv eller sådan noget, så vi ved ikke lige præcis, hvordan vi får dem. Det er ud fra, at det er airdrops og vending machines og sådan ting, men vi er ikke sikre. Men ja. Vi har haft nogle games, og dem får jeg nogle klip af her. Og hvis I har lyst til at støtte mig, så gør det ved at bruge koden KØNE ind i itemshoppen. Så er I bare dejlige. Jeg kan bruge taget ned over det. Han har meget liv. Nej, der kommer ikke mere. Speaking. Thank you very much. Og så synes jeg lige, at vi holder en pause. Ikke? Ja, stille og roligt. Hvad fanden? Der er noget udgravning her. Nå, og det er sådan noget med, at alle folk på alle server kan grave det her ud. Og så kommer der et eller andet. Man kan bare se, den tæller ned. Og så der er en, der har taget den kiste derovre, men jeg har ikke taget den her. Jeg klager ikke. Det er også på tide, at der sker et eller andet med Dusty, synes jeg. Det er altså lidt, lidt kedeligt. Hvad med dem her? Giver de mange mats? Ah, ikke sådan værkt. Hvad er det med det meget? Ej, hvad? Hvorfor ligger den bare her? Vent. Den skal jeg prøve. Okay, hvordan fungerer den? Skyd med shotgun skud. Okay, der står en herovre i vandet. Okay. Ah, dommer. Ja. Perfekt. Okay, man kan simpelthen se præcis, hvor den rammer os. Okay. Ja. Nu synes jeg lige. Men var det ikke noget med, at den skulle springe os? Det synes jeg da ikke, den gør. Normalt er jeg. Hvor sidder ham derhen? Næh. Inden man skulle springe. Prøv lige skud igen. Ja, det er godt nok. Ej, måske ikke lidt dumt sted at begynde at teste. Men jeg var nysgerrig. Hold kæft, det loader op hernede. Jeg vidste ikke, man kunne dræbe folk i lobbyen. Nå, jamen det er okay. Nej, og der. Det er buen, han har. Jeg fik meget liv. Jeg er masser nok til at komme derovre. Det satser vi på. Det var ikke en due. Nå. Blue. Han er endda liv. Okay. Ikke mere. Ingen mere. Et HP. Wow. Der står lige mig, jeg ikke fik ham noget før. Det ved jeg godt, men. Han er endda liv, eller? Der kommer der en mere. Eller hvad? Og så... Det er one-shotet. Boom. Hans venter stadig. Det håber jeg ikke.
Come to me, my friend, come to me. Det var ikke den nye. Ikke derovre. Er det launchpad? Nope. Nå. Jeg kan gå galt ved det her. Har han boom, tror vi. Okay. Ja, jeg er jo, det har han. Det har han. Oh, fuck. Og så misser jeg ud og han. Nej, han tør ikke holde mig. Hvad laver jeg? Oh, fuck. Tak. Hvad havde han blandt buen, havde han ikke? Jo. Ja, bu. Take me. Kæmpe hit. Jeg kan ikke match det her. My friend. Hvad er han? Han er lige over mig. Tak. Han match. Uff, rent har den også. Jeg savner virkelig det der med liv på per kills og match og sådan noget ting. Og det der, det er faktisk det, jeg savner allermest ved det. Det er faktisk det, at man farmer match med 40% hurtigere, fordi det tager så lang tid at farme. I do not like it. Hvad skal man gøre sådan her? Okay. Han var der. Det var ikke ham med buen. En bold. Og en op i et træ. Fuck. Hvad laver han? Han. Okay, han. Sådan. Hvad lavede han? Hvad lavede jeg, for ramte jeg ikke bedre? Endelig liv. Der er jeg særlig. Nej. Var det ham, der havde buen? Det var det ikke. Det er enere. I hear him downstairs. Ja. Alt under kontrol. Ui, kæmpe laser. Der mangler lidt launchpad. Det er det, jeg siger, at den her, den er kæmpe flæk. Det der er godt ved den, det er, at den nu skader mere end 25, så 4 hits, det er nok til at nakke en, hvis man har 100. Man skal til at ramme det femte skud der. Chok, ej. Der var en trap herinde, sådan skal jeg lige have med. Okay. Ja, han har meget liv. Og så misser jeg det der skud også. Ja. Yeah. Jeg er så dårlig. Og så er der lidt waning, der er sådan en labyrint ved siden, og det er... Nå, kongeblok. Hvordan er den i forhold til fodboldstadion? Bedre. Fordi, okay. Arno, fodboldstadion, det kunne jeg aldrig rigtig... Altså, matchen er dårligere. Ja, klar. Men... Ja, okay. Okay. Uha, det ser da fanden ud. Ikke alene. Nej, okay. Hvor er kisten så inde? Jamen, den er hernede i bunden, sådan hernede under. Jeg prøver at se, om jeg kan gå efter den. Okay. Hvad får vi, kønner? Vi får en bue. En P90. Ah, der ligger også en guld P90 her. Jeg havde også gerne med en, men jeg har bare ikke nogen. Det var. Han nokkede to. Dræbte en. Vi er døde, alle sammen. Easy clean up, easy life. Yeet. Jeg har lyst til at teste, om det her er blevet fikset, men så alligevel ikke. Dun. Det var det ikke. Det er bare flyttet.
Det er godt, at vi ikke fik en bue, kan man sige. Det er fandme godt. Hvorfor har de ikke fikset det endnu? Jeg sad altså så Fondogs video her den anden dag, hvor han er sådan en 14 kill win, han har lagt op. Hvor han sådan til allersidst, eller ikke allersidst, men en gang, han har 10 kills og sådan noget, så løber han over det der sted over ved Fatal. Men han rammer lige præcis ikke der, hvor man dør. Det kunne have været så sjovt. Hvis han faktisk havde herregrinet. Der ligger guldvåben herovre, det er en sniper. Walk. Det er en walk. Jamen det er også okay, men det er bare, når der lige er kommet en bue, så vil man gerne have en bue. Er jeg kraftede mig også noget fuck det her. Var det en revolver eller sådan noget, du fik? Ej, det er fømmel. Der er en lama, hvis den er droppet. Nej. Lama! Så er det faktisk godt uanset hvad. Der var en minigun, så det kunne godt være bedre umiddelbart. Han er nok. Der er en, der stadig er i gang med at splifte. Ja, hernede. Skal lige have ham være først, inden han bliver revivet eller sted. Where did he land? Der. Nej, han er nødt til at stoppe. Han er lå. Han er ikke noget skjold. Er der en bue? Giv os vores bue. Nope, ingen bue. Ah, vent nu lige at se. Altså, jeg synes, de er nemmere at se normalt. Vent nu lige at se. Okay, jeg venter. I'm waiting. Ja. Kræftigt, ikke nogen bue. Jamen, det var det, jeg sagde. Det var nederen, for så man kan ikke revive. Jamen, det er også det. Der ligger en bue! Hvor? Lige fremme. Der, boa! Du tager den bare. Yes. Jeg skal lige se. Jeg kan se ham nu. Klar? Ja. I. Han ramte 118. Oh, shit. Jeg har prøvet at skyde der. Ja, han ramte 118 igen. I skal rykke jer nu, mates. Han har ramt 117, ham den øverst. Så kan han bare tage stående på jorden og prøve at skyde lidt. Prøv at heavy sniper. Han er ret pæk, du ramte 100. Yes. Skogen kommer med. Han er nok den eneste. Ja, kom så, peek mig. Ah. Du fik ham. Okay, nice. Okay, jeg fik den ene med buen. Man skal lige vente sig til at skyde med den, kan jeg godt mærke. Ja, det er det. Især det med, at man lige skal holde den inde og sådan noget, manden. Ja, det er noget anderledes end alle andre sniper. Oj, han er op på ham. Kom her. Kom på wall. Nøj den ene. Man, han er ude. Han er død. Han havde også et skattekort. Det havde han også. Nå, der er en, der er ret tæt på. Der er en, der har en bue. Pelle, vi skal finde Pelle. Hvor er Pelle? Pelle for helvede da. Man kan godt lige dele. Man kan godt lige dele. Der er en, der er 1 HP igen. Hvor skinner. Er knocked. Yes. Ham der er også 1 HP. Var det Pelle? Det var ikke, nej, det var ikke Pelle. Fuck. Var det Pelle? Det var heller ikke Pelle. Jeg tænkte, du lige ville falde. Det er også. Det er din den her gang. Joink. Jeg tænkte, du lige ville falde ned i den nemlig. Bolde ude på søen. Wow. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Ej, jeg skal ravis lige når jeg kommer ind. Han ramte 117, ham der pushede op på bakken. Ja, og ramte. Jeg tror, det var en bold, jeg ramte. Hvis jeg ramte, nej, what? Jeg skudte tilfældig skud ud noget vest, jeg ramte åbenbart en. Der var to mand, jeg skulle fange på hver sin side. Hello. Ush. Ninja. Han struggled med launchpad. Okay. Han ramte 100. Han er nok. Vi har skjold. Han har minis. Han anden er her. Han er ramt 100. Nice. Det er de sidste to år, hvordan det væver. Det er ikke nogen chance. Det gør de. Fuck. Bader. Oh my. Okay, der er lige ved mig. Uff. Jeg var da syg ud om det. Jeg kan lige afsløre sin position, for han har den der marshmallow pickaxe.
Hey, nej, det er sgu en lag. Ja, jeg tænkte, det var dig af en eller anden grund. Han nok. Hvad den står her? Det er en trap. Han prøvede at trappe mig. Nå, men de nye der. Det var lige for mig. Han er, okay. Han er ikke noget skør. Han nok. Jeg har spadet min pump. Ingenting der. Ham den anden er ramt på skøren. Åh, mig. Ramt på skøren igen. Han er ramt. Han er ikke med skjold. Han er lige. Ramt 20, ja, 12 ved, hedder han. Okay. Jeg var sgu lige det 3, der parkerede mig. Vi er getting in! Han er død. Ingen bu. Nope. Kæmpe mange bu. Og en er her nu. Tænker mig. Ja, sim. Tænker også mig. Han har. Men der er to mand, men en er nok. Der er en mere, tror jeg. Er det ikke? Jo, der er en mere her. Han er low, rigtig low. Kom så, buddy, I'm getting in! Jeg står bare om på hans hoved. Og han havde heller ikke en bu. Han, okay, fuck. Quick scope. Nice. Nice. Har de en bu? Nope. Ikke en eneste bu hele gamet. Nå. Så det er lidt uheldigt. Ray, hvad er der? First of all. Oh. Nej, der er en. Oh, han er low, han er low. Nice. Oh. Ui. Uff, det er da værd. Det er freak med sin makro-glider, det kan jeg da godt fortælle dig. Ja, det. Det kunne jeg da lige se der. Og hold fast, den skinnede. Oh my god, blokker mig. Ja, jeg går faktisk ind. Det er faktisk rigtig uheldigt. Kom, bare mig. Det er meget skyldigt. Og en der også. Fuck. En på freak. Ikke kæmpe. Han er død. Ja, der er flere. Der er buen her. Ja. Jo, nå. Oh, han er lige bag dig, lige bag dig. Ja. Hold, altså. Ah, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Der er en lige ved siden af os. Der er der også. Lige ved to. Han har set mig, jeg tror, han er ved. Og en mere. What? Han er hvid. Nice. En nok. Jeg har rift. En her. Han har ramt 100. Så blokker kønnet mig af med en væg. Så skal jeg lige til at kravle i sikkerhed igen. Så blokker kønnet mig fucking af med en væg mere. Så kravler jeg ind under en rampe. Stedet hvor kønnet ikke sætter en væg. Og så får han lov til at first på med sit knife. Ej, den tager jeg gerne på min kraft. Det var fandme dårligt. Jeg prøver at tænke på, han er jo sådan. Altså han er jo, han er jo sikkert 11. Jeg står en lame op på tanken. Ja, ja. Jeg har ikke noget våben med dig. Og han har set mig. Au. Der er en vendingmaskine nede under. Er der ikke våben i den? Nej. Nord og så til højre. Over mig så til højre. Til højre. Til højre. Derovre. Over øst. Hvad mener du til højre? Åh. Skal du bare sige bag tanken? Du bare lige på den anden side bag tanken, så tænker jeg. Han kommer bagerst nu. Der er en stor fælde og lige tre lige her. Ja, han er inde i liv. Ja, han er nok. Så han noget godt. Nå, en shotgun. Skyde. Der kommer en til over det røde hus. Han har ramt 100 skjold, han er. Han er inde i liv. Oh shit. Ej, han kommer ind mere. Han er inde i liv. Han er stået. Ej, er det Freak.dk med sin makroglider, eller makroglider, der kommer der igen? Bare lige flyvende ind her. Ja, kan du se. Jeg tror, der er sådan her.
han man tænker. Han er hvid. Han er om hvad? Han er nok. En til. Ja. Han er op, hej. Han er ikke en masse gold, tror jeg. Han er nok. Der kommer en til nu. Og der. I det. Han er op, ham det. Han er nok. Det en låge dernede nordøst. Der kommer om, når vi luft bliver. Banan ind i templet. Jeg skal snakke stå den til. Jeg skal snakke ham til. Ja. Er ikke meget liv, bananen. Han har ramt 6 til hvid. Han død. En nøgle. Er en af de her master, ikke? Ja, den er for skud nok. Død ham her med mig. Der er en under mig her. En nok her. Ej. Så var der en til. Blum. Du kunne lige ramme ham. Ja, det synes jeg skulle også selv, jeg kunne. Det skulle aldrig gjort for mig. Ja, Blum ramte ham, skulle jeg sige. Han døde i stormen, ja, okay. Og det gør jeg da nok også, da jeg skal ind. Fuck! Og det er det ene spiller, der sidder der. Oh my god. Hvor var Nate, Hobie? Er han død? Er en mig med en pump, lyder til. Jeg er først ud til lige. En nok. Ja, en grenade launcher. Hvor er han af? Ja. Gør jeg gode, drenge, så dør ja. Jeg. Ja. Godt kaldt. Er en her mig? Der er også en, der kommer ud af laderen. Han fra laderen har ikke noget skørt. Han har kraft i med en heavy sniper, det er tidligt. Det er rigtig tidligt. Han har ikke nogen match nu. Det. Han har 40 liv. Så man skal lidt overkill med en heavy sniper, men det jo. Han har også en heavy sniper. Altså jeg kan snipe en. Sniper til siden. Nej, jo. Snipe ham. Han ramt, han knocked. Gatunk. Jeg har fundet 2. Jeg tror han gør. Han prøver at risse. Ja, det kan jeg mærke, du har styr på det der. Jeg har en vidt der nu også. Åh, du ikke med? Åh, for fanden. Det er selvfølgelig dumt her. Det går, at jeg ikke lige overlever det her, drenge. Jo, vi rifter mig så. Det er for ikke meget, det er dumt. Vi vil sende dem også, ikke? Kan vi godt. Kom nu så hakket. Ej, jeg har styr på det. I have everything under control. Jeg har styr på det hele. Jeg har styr på det. Oh shit, der er en eller anden, der har en heavy sniper heroppe ved siden af os. Ja, det er nok ham, be ham der fik. Ja, der er en ball her. Åh, oh, jeg blev snakket igen! Fuck! Er I bagfra? Nå, du er bagfra. Okay. Ja. Jeg dør. Nej, jeg kan godt overleve, hvis du kan sætte den væk foran mig her, kønne. Ja, en zone kommer også. I don't know. Ja, men jeg kan godt nå ind. Hit. Hit. Han død. Hvor fanden blev han af? Og det er ham, der launchede det, du fik. Oj. Jeg tror stadig, han er nede i storm. Han er her. Kom ud der. Han er hvid. 20 hvid. Ja. Det er den mest ægkede pickaxe fight, jeg kan se her på distancen. Det er faktisk rigtig ægkede. Hvor er han? Han er død. Nå. Jo. Yes. Okay. Ja, jeg ramte ikke så meget af det. Trinkles. Åh, der er en freak. Easy for freak. Skal vi lige... Der ligger en bue. Kan vi lukke med airdroppet? Yes.